dagens sidste indlæg om og hvad Henrik Bertelsen har fået af dagen på vegne af Vildtforvaltningsrådet. Det bliver ikke kedeligt. Det vil jeg nu ikke love, at det ikke godt kan blive. Nej, nu kan I få lov til at hvile øjnene lidt, fordi jeg har jo fået den opgave at skulle prøve at reflektere lidt over dagens indlæg i forhold til det arbejde, vi har i Vildtforvaltningsrådet, og da jeg jo af god grund ikke havde hørt indlæggene, så vidste jeg heller ikke, hvad jeg skulle sige i morges, så jeg har ikke forberedt andet end det, jeg har prøvet at uddrage af dagen. Jeg vil sige, at jeg synes, det har været nogle super gode indlæg. Jeg har hørt noget, jeg godt vidste i forvejen, jeg har også hørt noget, jeg ikke vidste før, og jeg vil bare sige, i forhold til det arbejde og den verden, vi sidder i, når vi prøver at lave vores arbejde i Vildtforvaltningsrådet, så er det utroligt givtigt at være her sådan en dag som i dag. Selvfølgelig, men også i forhold til, at der er nogle forskere og nogen, som prøver at undersøge tingene til bund, så vi har et ordentligt grundlag at udføre vores arbejde på. Jeg vil sige, at det eneste, jeg sådan havde overvejet, inden jeg kom, jeg ville sige, det var netop det her om, hvad er konfliktarter i grunden. Nu blev jeg så lidt i tvivl lige her til sidst, fordi om måske blandede jeg lidt det der med problemarter og konfliktarter sammen. Det må I skulle lige lave en afhandling eller et notat om, så jeg er helt styr på definitionen af, hvad der er hvad. Der er i hvert fald ingen tvivl om, at dem, vi har hørt om i dag, de er blevet kategoriseret som konfliktarter, så jeg vil gå ud fra, at dem, der har lavet indlæggene, de har styr på den problematik. Jamen, hvad er det? Altså, der er jo ingen tvivl om, at det, vi har hørt om, at nogle dyr, de føder skade, de har en økonomisk udfordring for nogen, det giver problemer. Det kan være i forhold til andre dyrearter, eller det kan være i forhold til naturindhold, eller andre arter, så er de et problem. Der er også nogle af dem, der er decideret livsfarlige. Her tænker jeg så måske især på gæssene, som kan få en flyvemaskine til at falde ned. Der er også andre arter, folk tror er farlige. Det er måske også en anden konflikt. Så det er jo, det kan jo være, at det er begrunden for, at de er en konfliktart. Og hvad skyldes det så, at de bliver konfliktarter? Ja, vi hørte jo i dag, at det er jo sådan en proces. Noget kan jo gå fra ikke at være en konfliktart til at blive en konfliktart. Og det kan jo have noget med antal at gøre. Vi så jo bramgåsen der i 60'erne, hvor der var 40.000, 30.000. Og så op til, at nu er der 1,2 million. Jeg har endda hørt endnu højere tal. Og jeg vil sige, nu har vi jo diskuteret bramgæs i mange år. Vi er i hvert fald nogen, der har forsøgt det på nuværende tidspunkt. Under det her indlæg, der skal jeg jo repræsentere hele Vildtforvaltningsrådet. Så jeg kunne jo sige, hvad sagde jeg allerede for 5 år siden, men det skal jeg så gemme til debatten, har jeg forstået. Så det vil jeg gøre. Men jeg vil sige, jeg har været bekymret over den bestandsudvikling, vi har set med bramgæssene. Efter det indlæg, jeg hørte i dag, der blev jeg sgu bange. Altså, vi har set en bestand, der er blevet fordoblet de sidste 10 år, men potentielt bliver fordoblet igen de næste 5 år. Og ud fra, at den forvaltningsplan, som Jesper nu skal til at være med til at lave, at den først er færdig om 3 år eller lignende, så har vi jo allerede tæt på en fordobling, inden vi reelt kommer i gang med at gøre noget. Og det kan man da godt blive bekymret for. Så er der nogle arter, som vi har hørt om her til sidst. De er måske ikke sådan økonomisk udfordrende. De er overfra, hvor jeg kommer fra, der siger vi, de er nok bare mest træls. Det var måske roverne eller mågerne inde i byerne, fordi de larmer. Det er måske så alligevel et problem i forhold til livskvaliteten, og så kan det jo godt være et seriøst problem. Og så er det noget med, de skider. Det vil jeg sige, det kender jeg faktisk godt. Jeg har altid været virkelig imponeret over den præcision, mågerne de kan ramme forruden på min traktor, når de skider, og jeg er ude at pløje. Det evner de bare, og den går endda lodret. Jeg forstår det simpelthen, de kommer lige ind, og så thup. Men og roverne, det var man faktisk ikke inde på. Jeg ved, jeg har nogle økologiske kolleger derude, som prøver samtidig at så noget majs, og de er træls roverne, men de er også lidt imponeret over, at de faktisk ved, hvad afstand frøene ligger med ude i marken, altså majskernerne. Og så tager de dem sådan lidt fra en ende af ude i majsmarken, fordi det er økologiske frø, fordi de konventionelle, de er bajset, de smager sgu ikke særlig godt, synes de, men de økologiske, dem ved de, hvor er henne, og de kender også afstanden på frøene, og det er jo ret imponerende. Så udover, at de måske er ikke bare træls, men for nogle er de faktisk også en økonomisk udfordring. Så er der også nogle arter, som kan være en konflikt, der er det ikke på grund af antallet, og det kunne vi jo nævne ulven for eksempel. Nu har vi jo ikke fuldstændig styr over, hvor mange der er, men der er næppe mange, så det er jo næppe antallet, som gør, at det er en konfliktart.
Der er ingen tvivl om, at ulven den giver jo visse problemer. Der er noget i forhold til husdyr, især fårene ser vi indtil videre. Og det er selvfølgelig problematisk nok, sådan så på omfanget af skader i forhold til bramgæs og kronvildt og lignende. Altså vi er ude af erstatninger med at bruge 17.000 kroner på erstatninger. Så indtil videre er det i hvert fald ikke der, det helt store problem det ligger. Men de følelser, der er omkring ulvene, det tror jeg måske, og det var det, som Jesper også var inde på til at begynde med, der er også en masse menneskelige konflikter og en masse menneskelige følelser i det her. Og det har vi i hvert fald bemærket, at der er omkring ulven. Og det synes jeg til gengæld, det er rigtig svært at arbejde med. Folks følelser, det finder jeg bare, de er usædvanligt svære at bearbejde. Vi hørte i Sverige for nylig, vi var derovre, at altså man kunne jo sige, hvad med information? Ikke også? Det kan også ske, at den er farlig, man behøver ikke frygte den. Men der er stadigvæk nogen, der frygter den og tror, den er farlig. Der er også nogen, der har en eller anden holdning om, eller livsindsats, at de synes, at de skal nære den der frygt blandt mennesker, fordi de synes sådan set, at vi skal af med den ulv. Og jo flere, der er bange for den, jo flere er vi sikre på, der vil arbejde for, at vi får den fjernet igen. Men som vi også hørte i Sverige for nylig, de har jo sådan set arbejdet og informeret omkring ulven, men de ser sådan set bare, at folk de bevæger sig væk fra hinanden derovre. De får ikke en samlet opfattelse af, hvordan man skal tolerere og arbejde i forhold til ulven, men man bevæger sig væk fra hinanden, og der bliver større og større spænd mod dem, der elsker den, og dem, der hader den, som vi egentlig så meget godt vist på de to billeder, vi så af ulve. Og det synes jeg jo er en kæmpe udfordring at sige, men ikke engang i almindelig information hjælper faktisk på at løse sådan en konflikt. Omvendt sagde de derovre, folk de elsker faktisk bjørne i Sverige, men de hader ulve, og som de sagde derovre, bjørne, de er fandme farlige. Og det er bare ikke nemt, og så har vi jo et eller andet sted hele. Altså man skal jo bearbejde de mange hundrede år af eventyr og amerikanske varulvefilm og lignende. Altså jeg sad og tænkte på, at vi har jo et ordsprog, ikke, som viser det hele, ulven kommer. Og det er jo nok ikke, fordi vi skal suse ud og kigge den for at få den der unikke oplevelse. Det er nok, fordi vi skal skynde os rende helvede til, for den er livsfarlig, den der. I Vildforvaltningsrådet, der arbejder vi jo også med de her arter. Og vi arbejder faktisk lidt ud fra, synes jeg, som vi så, til at begynde med, det har noget med facts at gøre, det har noget med tillid at gøre, det har noget med dialog, og så gensidig respekt. Jeg synes, det var fire gode pointer, når man skal arbejde med det her. Og så blev det også sagt, at det hjælper jo at gøre det hen over en kop kaffe eller en god whisky. Jeg vil nu sige, at whiskyen har vi sgu ikke set meget til, Annette. Jeg ved ikke, om det var noget, du kunne sørge for til næste møde i Vildforvaltningsrådet. Vi præsenterer også mange holdninger og mange hensyn og mange interesser i Vildforvaltningsrådet. Og det er vi simpelthen nødt til at respektere, hvis vi skal nå til nogle aftaler omkring de her emner, og det synes jeg egentlig også, vi gør. Så er der jo nogen, der mener, at er det fordi, jeg skal holde? Nej, okay. At når vi så laver noget, man kunne kalde kompromiser, fordi vi bliver nødt til at tage hensyn til hinandens holdninger. Nogle ønsker at kunne se dyrene sådan, at de ikke har render helt vildt væk, lige så snart de ser mennesker, og andre ønsker at kunne jage dem, og det kan jo være svært at kombinere de ting. Men og så er der jo nogen, der mener, at når vi laver sådan nogle kompromiser, så er der nogen, der ynder at kalde det er studehandler, og så har vi smidt fagligheden fuldstændig væk, fordi det gør man nu engang i studehandler. Vi har jo hørt et eller andet for nylig ude i Randers, noget med frikadeller for vindmøller. Der havde jeg måske en tendens til at tænke, at her havde man nok smidt fagligheden over bord. Det tilstræber vi faktisk ikke i Vildforvaltningsrådet. Vi mener faktisk godt, at man inden for faglighed også kan tage hensyn til flere interessegrupper på én gang, uden at tabe fagligheden på gulvet. Og det er selvfølgelig det, vi tilstræber. Og vi vil rigtig gerne gøre det på et, som jeg siger, fagligt grundlag. Og ud fra, hvad eksperterne de fortæller os, dem lytter vi rigtig meget til. Altså hvis vi har et godt grundlag fra så noget forskerne de har fortalt, og så har vi noget solidt at arbejde ud fra. Det kræver selvfølgelig, at sådan nogle forskere og eksperter, de er enige. Det er jo ikke altid, det gør sig gældende. Og det kræver selvfølgelig også, at de kan tælle, hvor mange kortnæppet gæster er, eller sådan noget, Jesper. Altså, ellers så ved vi jo ikke, hvad vi gør. Nej, det var ikke pænt sagt. Undskyld. Så er det blevet sagt i dag, at vi skal jo vide, hvad det er, der virker, når vi gør noget. Og som jeg siger, det er jo også rigtig dejligt, når vi gør det. Og det gør vi også tit. Men der er også samtidig noget, vi ikke ved, og jeg vil egentlig kalde den, når vi prøver at lave nogle planer for noget, det er den der, jeg vil kalde den, sådan den menneskelige faktor. Fordi nu er der jo nogle arter, vi for eksempel kan ændre jagttiden på.
som vi så, det kunne være et element, man kunne tage i brug, og det er jo dejligt, hvis man ved på forhånd, hvad betydning får det. Jeg føler egentlig, selvom I måske lige talt 10.000 gæst forkert, så ved vi jo godt, hvad betydning nogenlunde det får, hvis vi fjerner en måned af jagttiden. Omvendt så er vi jo måske mere på bar bund, når vi for eksempel er ude og se på nu, hvor vi har noget med kronvildtet. Hvad virkning får det på, hvad folk de skyder? Hvordan reagerer jægerne på en ændring af jagttiden? Man har jo før prøvet at fjerne noget hjorte, hjortejagt i januar, altså på hjortene, og så tænkte, så skyder de nok nogle hænder i stedet for, fordi det ville man gerne have. Det gjorde de så ikke, fordi når de ikke kunne skyde hjorte, så blev de sgu hellere hjemme, for det gav de altså ikke det der. Så der er nogle menneskelige faktorer, som vi ikke altid har styr på, når vi sætter noget i værk, og det giver nogle udfordringer, og så må vi jo så prøve at analysere og på, hvad der sker, når vi så sætter noget i værk. Så har vi de lovgivningsmæssige rammer. Som sagt, har vi sådan mere vidtrækkende muligheder. Vi har arter, vi kan indføre jagttid på, så har vi i hvert fald det, vi kan gribe i, og hvis vi ved, hvordan det virker, så er det jo også relativt let at gå til. Men vi ved jo som sagt aldrig helt, hvordan det virker, og måske kommer vi også bagefter. Altså det så har vi jo set fra udlandet med, hvad hedder den der snegås derovre fra Amerika eller sådan noget. Der er de vel sådan set bare kommet bagefter, og det kan de egentlig ikke lave om på, selvom de har mulighederne for jagttiden. Så er der også nogen, hvor man jo har nogle muligheder med jagttider, for eksempel, men rammerne er stadigvæk snævre, og der kunne vi jo nævne duerne. Man har jo lavet rapporter over, duerne kunne jo blive, og er vel allerede mange steder, en konfliktart. Der er i hvert fald noget i forhold til ved jeg, nogle landmænd, der synes, det er det, at der er områder omkring lufthavnen igen, hvor man synes, det er en konfliktart. Så der har man allerede en udfordring, og inden for de relativt snævre rammer, lovgivningen giver os for jagttider, er det da i det hele taget muligt at begrænse en bestandsudvikling. Så det er sådan en mellemting. Og så har vi dem, som er mere problematiske, rent lovgivningsmæssigt. Og der har vi jo hørt et godt eksempel, synes jeg, det er bramgæssene. De er jo fredet fra den gang, der var 40.000. Og det er jo en udfordring at sige, hvad kan vi så gøre inden for de rammer? Og det er jo sværere jo. Og det er jo de der lovgivningsmæssige rammer, og så er det jo så, vi spørger juristerne jo, og spørger dem, hvad kan vi så gøre? Hvad er det, lovgivningen i det her tilfælde, jo EU-lovgivningen giver mulighed for? Og I har sikkert mødt jurister, de er jo sådan nogle, de kan godt lide, men nu skal man jo også passe på, hvad man skriver, når man er jurist. Så det bliver tit, jeg er ked af at sige det, ikke? Men det er jo samtidig, så siger de, på den ene side kan man vurdere, at det her vil være muligheden, men på den anden side kan man også, og det kan man ikke helt 100% vide, hvordan man skal tolke de her EU-regler. Og det giver sådan, så sidder vi og tænker lidt over det, det er jo godt nok svært. Så kigger vi for øvrigt til udlandet, og der gør de så noget helt andet, og så siger vi, jamen er det ikke de samme regler, de regulerer efter i forhold til EU? Jo, de har bare tolket dem endnu mere anderledes. Så de der lovgivningsmæssige rammer, de er jo heller ikke altid lige så enkle bare at sige, nå, det er det, vi må, og det er det, vi kan. Sådan er det desværre ikke. Så er det noget med at komme i gang i tide. Ja, og så kan man sige, hvis vi nu kigger på nogle af de arter, vi har hørt om i dag, hjortevildtet. Der er vi jo som sagt i gang med en plan, der blev nævnt, at jeg vil så lige sige, de der spidshjorte, det er sådan set meningen, de er med i hele perioden. Det sagde du, det er jo forkert. Det passer ikke. Ja, de er med hele tiden, og ikke kun i de første 6 uger. Og der kan man sige, der har vi jo haltet bagefter. Vi har jo prøvet at påvirke den der forvaltning af hjortevildtet, især kronvildtet i mange år, sådan på den frivillige måde, og efter de måder, vi nu gør det på i Danmark. Nemlig ikke, at vi forvalter en bestand. Jo, det gør vi måske nok, men herhjemme synes nu, vi skal gøre det på ejendomsniveau. Og det har måske været lidt et problem i forhold til at styre den udvikling. Men man kan sige, vi er jo nok ikke nødvendigvis bagefter i forhold til bestanden. Den tror jeg som godt, vi kan vende. Men måske er vi lidt bagefter i forhold til folks hoveder. Netop fordi man har været vant til at herhjemme, gør man det på en måde, og det skal man nu ikke komme og lave om på. De egne i landet, tror jeg, hvor man har sådan har fulgt en bestand opad, og har startet derfra, og så har prøvet at udvide i stedet for, og skulle måske begrænse på nogle områder, de har måske været mere med. Så selvom man godt bestandsmæssigt kan nå det, kan man måske godt komme bagefter i forhold til menneskerne. Ja, bramgæssene har jeg nævnt. Det var sgu nok lidt til den seneste side, vi kom i gang, der at du skal skynde dig med det der, fordi ellers så går det helt galt. Der er nogen, der har sagt 1,7 millioner i stedet for 1,2, er det rigtigt? Og sådan en fordobling, så har vi 3,4 millioner. Hvor mange skal vi så skyde om året? Det bliver jo mange.
Og ulvene, ja, som jeg sagde, altså der var vi i hvert fald i gang lige fra starten af. Stort set inden den kom, eller der var vel kommet nogen jo, og vi vidste jo ikke, hvor lang tid den har været. Men som sagt, den der polarisering af følelser og menneskelige følelser og lignende, den tror jeg bliver svær at arbejde med, og det var sådan set også det, vi hørte. Man er ikke færdig med arbejdet, vi skal fortsætte med arbejdet. Ja, jamen det var sådan set det meste. Nu skal jeg også holde op, så der er 0 minutter, det var ikke lang tid. Men som sagt, det er jo, nu har jeg prøvet at skitsere ud fra det, jeg har hørt i dag, og lidt ud fra, hvad det er de rammer, vi prøver at arbejde ud fra i Vildforvaltningsrådet. Og det er jo sådan set den ene side af det, vi prøver at udfylde. Og det sidste, jeg vil sige, det er jo så, det skal vi så også prøve at forklare til det bagland, som ikke er til stede i dag. Og det er måske ikke altid nævnt. Der er jo nogen, der synes, for eksempel ulven, den skal bare væk. Ikke? Og det der med at forklare dem, det kan vi sådan set ikke, fordi den er fredet på grund af det og det. Eller at bramgæsen, jamen hvorfor har I ikke jagttid på den? Jamen den blev fredet i 1979, ikke? Fordi der var 40.000, og nu er der frygtelig, frygtelig mange, og vi kan ikke indføre jagttid på den. Hvorfor kan I ikke det? Men det er, når de har bestemt i EU i 79, og de har nok ikke tænkt sig at lave det om. Altså. Og det er sådan en forklaring til baglandet, som måske, den er ikke altid lige nem at slippe igennem med. Og så bliver vi sådan set også nødt til at forklare omverdenen, hvad det er, vi laver, og at vi er nødt til at respektere hinandens holdninger, fordi ellers så får vi ikke noget arbejde ud af det her. Og der hjælper det jo. Der er jo ikke noget, som kan forklare omverdenen, hvordan tingene er, når der kan stå i avisen, eksperter har udtalt. Det ved vi. Og jeg har for eksempel mødt, jeg har rendt på Thomas Sækker i dag, det er jo fantastisk. Han er jo ulveekspert nu, og i bund og grund, så var det kun mus, han havde forstand på. Så. Tak for ordet.